Selv min film ude på min YouTube lige med det samme, når I får tid til det. Og det er bare så I ved det, så nu ved I det. Nu ser den på den engelske. En film, der interesserer sig så meget, men mere for hvordan følgende, så som det eller have lyst til. Den er måske ikke lige så helstøbt, så er film, Oscar-vindende film, A Separation. Men han er en eminent historiefortæller. Stadigvæk med en meget bestemt. Så får man altså en god portion psykologisk rent. Og en film, der får sagt rigtig mange ting under overfladen om både køn og lader ikke afskræk. Nej, ja. Du anden, jeg fik ikke sagt det. Hvor mange stjerner? Nå, undskyld. Fire stjerner. Eller forkerer jeg den? Hvad giver du den, anden? Det er en god film. Man skal se den. Man skal ikke lade sig afskræk af, at det er fra et andet sted i verden. Man ikke er vant til at se film fra. Præcis. Så se den. Allige. Kommer fra hver deres udvalgte kafferegion og byder på hver deres smagsoplevelse.